Det er mandag. Det ved du godt, hvad det betyder. Der er lagersalg på Coolshop. Vi har fundet en masse fede produkter i alle mulige kategorier, og vi skal ud og finde de fedeste. Så kom med! Og jeg glæder mig helt vildt. Det er jo som en skattejagt. Og der var den første. Kort er lige... Navnet er ikke så vigtigt. Det vigtige er, det giver dig blød hud, den dufter af sorbet, og den koster kun 149. Jeg har fundet noget! En graviditetskogebog til cravings. Det er jo et kæmpe mysterie, hvad folk, der er gravide, har lyst til at spise. Her der får du 40 opskrifter, 178, en halv. Lagersalg. Så for søren, jeg tror, der er bid herinde. Og det var der. Der var en Pixar Collection. Vi har alle klassikere. Indbrudstyven, Alien, vi har Lucky Luke, Iron Man, ham der træner Ninja Turtles, og så ham, der lige har været i rummet, Jeff Bezos. Og det koster kun 4,79. Boom! Den højt op. Du kender Margrethes skål, og derfor kender du også Mixing Box. Det er nogenlunde det samme. Her er det hele bare lavet på forhånd, og derfor kommer du meget hurtigt i gang, og det er også lidt sjovere. 226. Lækker afstand. Hose var Mads. Ringkast med dertilhørende LED-lys. Men før LED-lys det rigtig virker, så skal det være mørkt. Mads, kan du se mig? Nej. Ha, det er også det, der er meningen. Prøv at se her. Wow. Og det her, det tager jo ringkastspillet til et helt nyt niveau. Og hvad koster den, tænker du? Pis, det har jeg glemt. Det er simpelthen så irriterende. Jeg var i så godt et flow, og det har bare kørt hele dagen. 134! Det var bare et lille udvalg af de produkter, vi har inde på lærersalgskampagnen, hvor vi har noget i alle kategorier. Hop ind på hjemmesiden, eller find link sådan et eller andet sted her omkring. Vi ses!